Da EU i 1990 oprettede ømuen, var et af formålene at styrke samarbejdet i Europa efter murens fald. Et andet mål var også at undgå, at landene i EU ville være i stand til at devaluere deres valuta og derved eksportere deres arbejdsløshed til andre lande. Dette kunne man undgå ved en fælles valuta, da det enkelte land ikke mere ville være i stand til at ændre kursen på valutaen. Dette er også, hvad man i dag definerer som euroens konstruktionsfejl, fordi ved at fjerne det enkelte lands evne til at ændre på valutaen, gør at landet ikke kan forbedre sin konkurrenceevne. Så det kan være gavnligt for det enkelte land at devaluere sin valuta for at kunne konkurrere med de andre lande. At den mulighed blev fjernet, da man indførte møntunionen, tænkte man ikke over dengang. Og dette gjorde, at lande, hvis konkurrenceevne blev forværret og blev dårligere stillet, ikke havde mulighed for at ændre deres valuta i forhold til de andre lande. Det er også det, man ser i Grækenland i dag, hvis konkurrenceevnen er blevet meget forværret i forhold til Tyskland for eksempel. Måden at undgå dette på er ved kontrol og overvågning af det enkelte lands økonomi, inden det går galt. Og det har man med finanspagten forsøgt at gøre.